Den 26-årige forsvarsspiller Nikolaj Gertsen har lavet en aftale med Hillerød gældende for resten af sæsonen. Han fik debut i lørdags. Nikolaj Gertsen stoppede i norske Sandnes, da 2017-sæsonen var slut og gik derefter på jagt efter en klub i Danmark. Det var dog ikke nogen dans på roser at finde en dansk klub, der var klar med en fuldtidskontrakt. Det har Gertsen nu taget konsekvensen og har lavet en aftale med anden. Divisionsklubben Hillerød, her skal han forsøge at hjælpe klubben med at blive i anden division, og det var en fin løsning, når det nu ikke kunne blive til en kontrakt på højere niveau. Det hang lige sammen, det hele. Jeg skulle have et sted med et godt niveau, og det synes jeg, der er i Hillerød. Samtidig er jeg flyttet til Hillerød, så det hele gik op i en højere enhed, siger Gertsen til bold.dk. Jeg talte med træneren og kendte nogle spillere på holdet, og jeg kom frem til, og det var en god mulighed for mig. Jeg havde nogle andre muligheder, som jeg har sagt nej til, fordi jeg ikke synes, det hang sammen med privatlivet. Lige nu har jeg bare brug for noget stabilitet, og derfor var Hillerød oplagt. 2. division er et fint niveau, siger Gertsen. Den 26-årige forsvarsspiller fik debut i weekenden, da han var med i 2-2 kampen mod Aarhus Fremad. Det gik fint. Jeg var selvfølgelig skuffet over, at vi ikke vandt. Jeg synes, vi spiller noget god fodbold langs jorden. Jeg skal selvfølgelig lidt mere i kampform. Jeg har ikke spillet særlig meget siden november. Men jeg er fortrøstningsfuld, siger han. Foråret vil han nu bruge på at spille sig i form, og så er det ikke utænkeligt, at han skal videre allerede til sommer. Jeg har ambitioner med min fodboldkarriere, så vi må se, hvad der sker til sommer. Jeg tænker ikke så meget på det lige nu. Jeg fokuserer benhårdt på at spille et godt forår i Hillerød, siger han. Nikolaj Gertsen har tidligere spillet i HB Køge. Han drog i sommeren 2014 til Egersunds, hvor han var i et halvt år, inden han tog til Sandnes. Nikolaj@bold.dk Streaming af topfodbold fra Premier League, La Liga, Superligaen og Europa League. F2 ugers gratis adgang nu af Nikolaj Skovsgaard til Efting.